Jeg er ret sikker på, at Opel besluttede sig for at bygge en ny lille Opel, en Opel Karl er det blevet til, sådan en, som man aldrig nogensinde har haft i programmet før, så tænkte man, der er ingen grund til, at vi skal opfinde den dybe tallerken en gang til. Vi kan lige så godt lære de andre. Derfor har man simpelthen taget det bedste af det bedste fra alle de andre, og det har man skabt Opel Karl på grundlag af. Et meget fint interiør har vi her. Når man ser på bilen udefra, ser den også godt ud. Man har fine funktionelle løsninger. Et handskerum for eksempel. Hvor mange småbilerne har et handskerum? Eller plads til tre personer omme på bagsædet? Det er også ganske usædvanligt. Og så har man gjort det samme, hvad angår undervognen. Man har lavet en meget fint afstemt undervogn. Det eneste sted, hvor man som køber en Opel Karl måske føler sig ladt en lille smule i stikken, det er, at man har ikke rigtig mulighed for at vælge så forfærdeligt meget. Man kan vælge forskelligt udstyr, det er også fint nok. For eksempel så kan man vælge sådan at kunne tilslutte sin iPhone eller sin Android-telefon til systemet her, så kan man på midterskærmen aflæse for eksempel navigationen. Men ellers så er der 10 farver at vælge mellem. Den her, den skulle være rød, hvis nogen skulle være i tvivl om det, og en motor. I motorrummet en 75 hestes 3-cylindret aluminiumsmotor, og det gør den altså rigtig, rigtig god. Så skal vi høre, hvordan den lyder. Optagelsen her finder sted i den lille hollandske by Edam. Og det er ikke helt rimeligt, fordi prøv en gang at se vejene derude. Det er sådan noget brosten og så videre. Så jeg er sikker på, når vi kører, så hopper og danser kameraet en lille smule. Men I får alligevel et meget godt indtryk af det, fordi jeg mærker ikke meget til det. Det kunne være, at jeg midt i det hele finder på at støtte kameraet, så hopper det ikke så meget. Og det er fordi, jeg sidder ganske roligt. Jeg mærker egentlig ikke hverken vibrationer fra vejbanen eller fra motoren. Men læg mærke til, hvor lidt den siger. Det er jo en bybil, så selvfølgelig skal man køre med den ind i byen. Der er godt nok ikke meget plads her. Sådan en stor Mercedes, den fylder altså godt i gadebilledet. Og så er det jo herligt, at man har en lille bil, så man bare lige kan give plads, så Mercedesen kan komme forbi. Skal vi støtte det kamera? Jeg håber, det hjælper. Og så er det her altså et land, hvor der er 21 millioner cykler. Der er kun 15 millioner indbyggere. Der står en af dem. Det er derfor, der er så mange cykler. Man beklæder dem ganske simpelt med blomster. Ser det ikke godt ud?